Nej, det er lige på en fyr. Nå ja. Ej, hvor spændende. Ja, det kan nok, jeg bliver endda. Fantastisk. Så kommer hele Harald med at tjekke efter. Ja, de er jo tæt på. Ja, det er lige nu. Er du bare med? Ja, du er bare med. I små kaps. I små kaps kan vi nu. Hvor? Oh. Ja, i små kaps. Very, very lucky. Men det er... I små kaps. Ja, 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 ja.